He's gone wild as he leaps around. John Sean Allen, head in hand. Mohamed Al-Basha has turned it around in one of the most incredible finishes. Jeg har bestemt selv opbygget en vindermentalitet, og min mentalitet den er kun afhængig af mig selv. Altså, jeg var jo ikke den nye dreng i klassen. Jamen, du vinder, ellers taber du. Det er ligegyldigt med cifrene i mit hoved. Hej så. Velkommen til. Der var mange, der kendte mig. Jeg havde også spillet en del turneringer online, så de fleste havde glemt af, hvordan mit spil var, men i sidste ende det skulle jeg op med nogle nye tricks, som de ikke rigtig var forberedt på, og det var så det, der afgjorde det hele til sidst. Fordi jeg har spillet masser af turneringer online og vundet en masse, og Danmarksmester i 2x2, det har bare ikke fået den opmærksomhed, som man fortjent, eller hvad man siger, men det er jo ligegyldigt, når man alligevel overrasker alle, og så begynder de så at skrive i aviserne. 16 nutmeg pass there, ooze from the crowd. Yeah, ooze indeed, and it well deserves it. But Arthur inside post, there it is! That's an away goal for Al-Basha. He's now 3-2 up on aggregate. Does him off nicely, can try and run it in. Just managed to lay it up. Oh, it's gone through the defender's legs. Back in front. Følelse, men han virker bare til at få overtaget, og jeg har lidt problemer med at komme i gang. Før det 88. minut, hvor jeg faktisk scorer, så jeg kommer faktisk rigtig sent i gang. Men altså, det virker bare som om, han havde lidt mere styr på det på Xbox, og det kan jeg selvfølgelig også mærke i mit spil. Jeg havde ikke nogen forventninger til mig selv, da jeg kom ned til VM, fordi jeg havde lige været i London i 5 dage, og så havde jeg lige en dag, hvor jeg kunne træne, og så skulle jeg afsted til New York. Så forventningerne var ikke høje, men det var også godt, fordi at så var der ikke noget pres på mig selv, og jeg kunne spille det spil, jeg havde lyst til. Altså jeg føler bestemt, at det jeg mødte gode modstandere gav mig lidt mere blod på tanden, fordi at jeg bare følte, at jeg har ikke noget at skulle have tabt, så hvis jeg bare spiller mit spil, så burde det i hvert fald gå op i en høj enhed. The pressure staying on. Emergency defending for Al-Basha, can't afford to concede another. Douglas Costa wriggles through, he's got in there! He's slotted it home! And Sean Allen is 3-1 up with 15 minutes remaining. Surely that is the nail in the coffin. Til mig, så hvis jeg har tabt i finalen, så har det været med et smil på læben, men selvfølgelig også en ærgerlig følelse. Men, altså hvis han har spillet sikkert, så har han nok vundet. Der er mange opskrifter på, hvordan han lige kunne have holdt den kamp. Men han var ikke klog nok, og han gav mig sejren i stedet for at holde den. Så tænker jeg selvfølgelig, at det så rigtig sort ud. Altså den sang jeg havde, da der var 10 minutter tilbage, og da kampen stod 3 til ham, så tænkte jeg bare, at det er de sidste minutter, og hvis jeg taber, så taber jeg, vinder, så vinder jeg. Jeg formår hurtigt at score et mål, eller ikke engang hurtigt, jeg formår 88 at score et mål til 3-2. Ret heldig, vil jeg sige. Altså jeg har personligt den selvtillid og respekt for mig selv, der gør, at jeg tænker, at jeg lige meget hvad kan komme tilbage i en kamp. Selvfølgelig kan du ikke lave 5 mål på 1 minut, men du kan altid lave 2 eller 3 minutter på kort tid. Jeg har spillet mange turneringer, hvor jeg har været bagud med 2 mål i 80. og 90. minut, og jeg har udlignet, så jeg tænkte, hvis det virkelig skal tælle, så må det være i finalen. Hvis jeg taber, så taber jeg, vinder, så vinder jeg. Jeg ser bestemt mig selv mere som en optimist end pessimist. Det eneste, der betyder noget, det er, at jeg taber eller vinder. Mohamed Al-Basha has turned it around in one of the most incredible finishes you would ever hope to see, and he has won the 2016 FIFA Interactive World Cup. Trust me, I'll never give up. Even if there's 2 minutes back for 5 goals, I will never give up. I will always try to score goals and always come back.